Okay. Okay, jeg slukker den. Dø, Justin Bieber. Tak, fordi du redder mig. Tak, lille dreng. Det var så lidt. Hey, hvad er det derovre? Det ved jeg ikke. Jamen, så flytter over, Goblin. Okay. Hey, hvad er det derovre? Det er mig, Skeleton. Muhahaha. Jeg er Skeleton, og dø med jer. Goblin, pas på! Og det skal du få betalt, Skeleton. Tag den. Nej, det kan ikke passe.